Hej og velkommen tilbage til Ancestral Legacy. I dag skal vi se nærmere på en af de funktionærer, som betyder rigtig meget. For nogle mennesker er det en tung tanke at tale om det sidste kapitel i livet. For andre er det netop en måde at skabe ro. For når vi en dag ikke selv er her mere, kan det være en stor trøst at vide, at vores ord, vores ønsker og vores vigtigste beskeder stadig kan nå frem til dem, vi elsker. Så de ikke står tilbage med tvivl, usikkerhed og spørgsmål, de ikke ved, hvordan de skal besvare. Vores founder kender den tanke helt ind til benet. Han har selv haft et arbejdsliv, hvor man nogle gange har været tæt på situationer, hvor alt kan ændre sig pludseligt. Da han arbejdede i nogle af verdens brændpunkter, var det kutyme at skrive afskedsbreve, instrukser og lister, nogle gange helt ned til små hemmeligheder. Som han ofte siger, det er vigtigt, at familien ved, hvor guldet er gravet i haven, så de får glæden af det. Dengang opbevarede myndigheder eller arbejdsgivere brevene, klar til at give dem videre, hvis katastrofen skete. Men du behøver ikke være udsendt til verdens brændpunkter for at få tryghed af den slags. Livet er uforudsigeligt. Nogle gange har vi god tid til at forberede os, andre gange sker det helt pludseligt. Netop her kan min sidste vilje give ro i sindet. Du ved, at dine beskeder og ønsker når ud til de rigtige personer på det rigtige tidspunkt. Min sidste vilje er skabt til netop det. Her kan du gemme dine tanker, dine instrukser, dine sidste hilsner og de dokumenter, du gerne vil være sikker på bliver fundet. Det kan være skrevet tekst, billeder, lydoptagelser, video eller officielle dokumenter. Du bestemmer selv, hvad der skal gemmes og hvem der skal have adgang. Der er nemlig nogle ting, man godt kan have lyst til, at familien først får kendskab til, når man ikke selv er her mere. Det betyder, at du ikke bare efterlader noget praktisk. Du efterlader også omsorg. Du giver din familie en klarere vej gennem en svær tid, fordi de ikke skal gætte sig frem. De kan i stedet finde det, du har valgt at dele, når tiden er rigtig. Så hvordan virker det? Når du åbner din profil på familiesiden, finder du knappen Min sidste vilje. Der åbner et særligt arbejdsområde, hvor du kan skrive dokumenter, optage lyd eller video direkte med dit webcam, eller uploade filer, billeder og officielle dokumenter som testamenter. Du kan oprette mapper og bestemme præcis, hvem der må få adgang. Kun dem, du vælger, vil se anmode-knappen på din profil. Sikkerheden er vigtig, derfor bliver indholdet krypteret og beskyttet. Du har altid selv adgang, men det kræver en ekstra kode at åbne området. Så der aldrig er direkte adgang, hvis du skulle glemme at logge ud. Når tiden kommer, kan dine pårørende anmode om adgang til din sidste vilje. Og du har selv sat tidsforsinkelsen. For eksempel påmindelser hver 6. time i 1,5 døgn, så du kan afvise en fejlanmodning. Reagerer du ikke, frigives adgangen automatisk til dine kære. Hvis du ønsker det, kan OL Support også hjælpe med at låse op mod fremvisning af en dødsattest. Min sidste vilje er meget mere end en digital mappe. Det er din stemme, dine ønsker og din omsorg, der lever videre. Det er en gave til familien. Et anker af klarhed og kærlighed i en svær tid, hvor de har mest brug for det. Og i næste video bygger vi videre på den samme tanke, men med et helt andet udtryk. Der skal vi tale om digitale tidskapsler. Hvor min sidste vilje handler om at sikre det nødvendige og det vigtige, handler tidskapsler om at gemme små hilsner, minder og overraskelser til fremtiden. Tak fordi du så med husk at følge os, og pas godt på hinanden. Vi ses i næste video.